Det her, det er undervisningsfilm til vores film Korthus. I Korthus har vi gjort brug af alle mulige forskellige former for lyd, fordi det var vores fokuspunkt i den her film. I kortfilmen har vi brugt rigtig meget effektlyd til at underbygge den her følelse, man får i at se filmen. For eksempel opbygningen af suspense, som man kan se på den her lyd. Det er jo en knægt. Også på de her klip, vi har, når vi klipper til den onde mand med kortene. Det her, det er vores anden scene. Vi har valgt et lokale med bord og stole, som er rigtig godt for reallyden i vores slåsscener. I vores film har jeg både brugt diegetisk og ikke-diegetisk lyd. Den diegetiske lyd er den, hvor både seeren og skuespillerne i filmen kan høre den. Hvorimod den ikke-diegetiske lyd er kun seeren, der kan høre den. Vi har blandt andet brugt vores ikke-diegetiske lyd med den her suspense-lyd, hvor vi har den her hylton, som går igennem hele filmen. Vi har også brugt vores over i vores film. Vi kom simpelthen til at fuck op i vores film i klip, og så har vi optaget en anden lyd i en anden lokale, og så lagt det ind over i stedet for. Så kortene bad om det. Gennemgående i filmen har vi brugt baggrundsstøj, som er sådan en, det hedder City Sound. Det er sådan en gennemgående lyd, der går ikke gennem hele filmen for ligesom at holde en rød tråd. Til sidst vil vi bare gerne sige tak, fordi I så filmen.